Mit navn er Michael Hoffmann. Jeg er parterapeut, og jeg har mere end 20 års erfaring som selvstændig terapeut. Jeg vil gerne fortælle om, hvad du får ud af at gå i parterapi hos mig, og hvad det indeholder. Jeg har en meget målrettet måde at arbejde på. Jeg har en meget direkte facon. Jeg siger tingene præcis, som jeg oplever dem, som de er. Og det er nok på grund af den baggrund, jeg har. Jeg har været leder i erhvervslivet. Jeg startede faktisk ud med at gå på chaufførskole og tog mig en uddannelse til styrmand, og efter 12 år så endte jeg som kaptajn i handelsflåden. Og dermed har jeg lært, hvordan man skal løse konflikter, hvordan man skal få ting til at arbejde sammen, få mennesker til at yde deres optimale, og hvordan man får størst glæde og tilfredshed frem i livet. Derudover så er jeg også uddannet ingeniør, og det betyder, at jeg har en meget målrettet og meget struktureret måde at arbejde på. Parterapi hos mig. Ja. Når at man kommer til mig allerførste gang, så sker det efter, at vi har talt sammen. Det er vigtigt for mig at finde ud af, hvordan jeg kan hjælpe jer bedst muligt. Om jeg overhovedet er i stand til at hjælpe jer, hvor motiveret jeg er til at ville gøre noget ved jeres situation. For det er altafgørende for, om jeg kan hjælpe jer eller ej. Så først så plejer jeg at tilbyde en gratis afklarende coaching-samtale. Det foregår over telefonen, varer omkring 3 kvarter. Og i løbet af den samtale, der vil I finde ud af, hvad det egentlig er, I gerne vil have. Hvad det er, I tumler med, og hvad der skal til for, at I kan få det parforhold, I gerne vil have. Samtidig så finder jeg også ud af, om der er basis for et samarbejde mellem os. Til den allerførste parsession, som var 1,5 time, der sker der typisk der sker der 3 ting. Først og fremmest så snakker vi lidt historik, den første tredjedel, den første halve time. Og det gør vi for, at jeg kan få mig et overblik over, hvordan jeg bedst kan hjælpe jer. Og også for, at I kan høre jer selv tale, om I måske kan se, om der skulle være nogle mønstre eller en rød tråd i jeres liv. For jeg har fundet ud af, jo mere jeg kan få jer til at tale, jo mere batter det, i stedet for det bare mig, der snakker. Den anden ting, der sker i den anden tredjedel af den første parsession, det er, at jeg vil introducere for jer et helt konkret værktøj, der vil gøre jer i stand til at høre hinanden og forstå hinanden og acceptere og respektere hinanden. Og ikke mindst, at du føler dig hørt og forstået og respekteret af din partner. Det er et super effektivt værktøj. Meget, meget enkelt, men man skal vide, hvordan det skal gøres, for at man kan gøre det. Og så kan vi, hvis det er det, der er nødvendigt, så kan vi i den sidste tredjedel af den første parsession tale om I måske har fået etableret jer nogle vaner og rutiner i dagligdagen, som enten er uhensigtsmæssige eller direkte ødelæggende for et godt parforhold. Og ofte er det et spørgsmål om småjusteringer, der skal til. Ligesom når du kommer kørende i din bil, så skal du ikke dreje ret meget til højre eller til venstre, før du kører i grøften eller ind i en modkørende. Præcis på samme måde er det i parforholdet, at mange gange så er det småjusteringer, der skal til. Man skal bare vide, hvilke småjusteringer det er. Og det er der, jeg går ind på en målrettet måde og hjælper jer til at forstå, hvad parforholdets færdselsregler egentlig går ud på. Fordi i trafikken har vi færdselsregler. Der er ikke nogen universelle færdselsregler. Altså her i landet, der kører vi højre side, og andre lande, der kører man venstre side. Det er noget, vi har valgt, at sådan her er det. Men det er en god idé at vide, at det er sådan. Fordi hvis jeg har en grundholdning med, at jeg føler for i dag, der vil jeg køre venstre side, eller jeg elsker den røde farve, så jeg vælger at køre over rødt, så går det galt. Der er nogle grundlæggende regler i parforholdet, som det er en god idé at kende, således man er i stand til at overholde de vigtige af dem, når det er vigtigt at overholde dem. Og når man kender dem, så går alting meget, meget lettere. Og det er det, jeg gerne vil hjælpe jer med. Man kan ikke fjerne gode vaner. Man kan ikke fjerne dårlige vaner. Man kan ikke bare tage dem væk. Fordi det der viser sig, det er, at hvis man bare holder op med at lave en dårlig vane, så vil den skabe et vakuum,
der vil suge nye dårlige vaner til sig. Så det handler om, det er, at I lærer, hvordan I kan tage nogle gode vaner og mase ned over de dårlige, således at de dårlige vaner bliver fortrængt. Og det er der, jeg går ind på en meget direkte måde og hjælper jer. Selvfølgelig har jeg også den empatiske del, kvad min uddannelse til psykoterapeut, men jeg er meget mand. Jeg er meget maskulin i min måde at være på, og har selvfølgelig også mine stærke feminine sider og min empati og medfølelse. Hvad kan jeg mere sige om parterapien? Ikke andet end, at det handler om kommunikation. Det handler om forventningsafstemning. At I bliver i stand til at kommunikere med hinanden, så I kan høre og forstå hinanden. Og det handler om, at I får afstemt jeres forventninger, således at I forstår, hvad den anden gerne vil have, og bliver forstået af din partner, således at du kan forstå det, du gerne vil have. Fordi min definition på kærlighed, som der selvfølgelig skal være i parforholdet, definitionen er, at man vælger at give sin partner det, partneren gerne vil have. Og når begge to gør det, så oplever det kærligheden. Prøv at forestille dig, at du får det, du allerhelst gerne vil have. Og at du er i stand til at give din partner det, din partner allerhelst gerne vil have. Ikke hvad du gætter på, eller hvad du tror, partneren vil have, eller du giver din partner det, du selv gerne vil have, men at du giver din partner det, din partner gerne vil have. Det er det, det går ud på. Og ofte der er der så stor forskel på kønnene og på mennesker i det hele taget, at man går totalt forbi hinanden. Og hvis det har stået på i rigtig mange år, så gør det meget, meget ondt at være så tæt sammen med sin elskede. Men den gode nyhed, det kan afhjælpes. Det er bare et spørgsmål om at vide, hvordan. Hvis min bil den siger underlige lyde, så kører jeg ind til en mekaniker, og han ved præcis, hvad der skal gøres, så spinner den som kat igen. Eller hvis jeg har en dårlig tand, jamen jeg behøver ikke selv at vide noget om tænder. Jeg går til min tandlæge, og tandlægen ordner mine tænder, og så holder smerten op. Jeg er egentlig både en slags tandlæge og mekaniker og kørelærer, der viser jer, hvordan man skal køre. Og når I så har lært færdighederne, de grundlæggende færdigheder, så kan I køre selv. Men inden I kan få parforholdets kørekort, der skal I både have været igennem teorien og på glatbanen og bykørsel og alt det andet, der skal til for at have prøvet det. Og selvfølgelig kan det læres. Altså jeg mener, de fleste mennesker har lært at køre bil, og til at begynde med, så føles det både underligt og kunstigt og besværligt, og 3 pedaler i bunden, og vinduesvisker, og modkørende, og fodgængere, og skilte osv. Men når man har fået erfaringen, så kører det bare ud af. Så bruger man pedalerne og gearet uden at tænke over det. Og så er det også med parforholdet. Man skal bare vide, hvordan. Så ring til mig og aftale en tid, hvor I kan få en gratis, afklarende coaching-samtale. Og på det grundlag, så kan vi finde ud af, om der er basis for et videre samarbejde mellem os. Vi tales ved.